Hey guys, så I am back. Jeg vil lave en vlog i dag. Sorry mit outfit, jeg er lige kommet hjem fra arbejde. Early today. Så det var derfor jeg tænkte, at nu vil jeg starte min vlog i dag. Og så vlogger jeg nok videre i morgen, for jeg er fri i morgen. Jeg tænker lige, at jeg vil skifte om til noget fitnesstøj. Og så vil jeg gå ned og spise en tunmad. Han mente, at man havde været inde i en god periode. En pause altså, lige her. Vores brødrister, den er gået i stykker. Så nu toaster det bare i stedet for at riste. Og jeg har lige skiftet til fitnesstøj. Jeg kan lige vise det. Very simple, og det er røvkoldt inde i mit fitness. Jeg har egentlig bare taget nogle leggings på. Og så den her Adidas. Men jeg tager lige nogle sweatpants ud over, fordi at I got my period right now. Så jeg har sådan mormortrusser på. Og jeg hader sådan at have leggings på og mormortrusser på. Så føler jeg mig sådan lidt not very comfortable. Så er der tuni. Jeg vil bare spise, og så smutter vi i fitten. This is the worst. I am home again. Jeg har lige taget mine footies på. Jeg var lige i Netto efter jeg havde været oppe at træne, og så købte jeg noget bacon. Der var tilbud. Jeg køber altid det her crunchy bacon. Det er bare bedre. Og det kostede 7 kroner per stykke. Just telling you guys. Netto, 7 kroner. Men klokken den er kun 5. Jeg tænker først, at jeg spiser sådan 5:30. Fordi jeg synes måske, det er sådan lidt tidligt allerede at spise nu. Vi kommer altså til at stille ting over i hjørnet, som egentlig skal ud i skraldespanden. Altså sådan noget pap og mælkekarton og sådan noget. Det kommer vi altid til at stille over i hjørnet. Så nu har vi sådan en pile of things. Så går jeg lige ud med skrald. Og så tænker jeg lige, at jeg vil ind og spille lidt Dress to Impress. Jeg elsker Dress to Impress. And if you haven't played it, try it right now. Jeg går lige ud med skrald. Siden at jeg begyndte at høre Mørkeland, jeg hørte det næsten hver dag. Og så sådan nogle små ting, som at skulle gå ud om aftenen og bare gå ud med skrald. I get the freak song. Jeg ved ikke hvorfor, men sådan noget, det gør mig totalt paranoid. Men jeg tror, der er mange, der kan relatere, især hvis man er pige. Nu vil jeg egentlig bare sætte mig til at hygge lidt. Jeg spille noget Dress to Impress. Så ses vi egentlig bare lige om lidt. Alright guys. Did you miss us? Cause we missed you. Så nu har jeg lavet min aftensmad. Den består af nogle blødkogte æg, nudler og så 2 stykker bacon. Det ene æg, det kommer lige i min nudler. Så jeg lige startet på en serie, som hedder Cruel Intentions. Nu er klokken faktisk 12. Jeg har set gamle X-Factor videoer sådan noget med min lillebror. Og nu var jeg bare blevet så træt. Nu bliver jeg nødt til at sige, cut the show. Cut the show. Så nu vil jeg lige fjerne min makeup, lige lave min lille skincare. Bruger bare det her som makeup fjerner. Så bruger jeg den her serum. Jeg kan ikke lige huske, hvad mærket det hedder. Det er sådan en glow serum. Very good. Og så bruger jeg bare min Nivea soft creme. Jeg elsker seriøst at få makeup af. Det er noget af det rareste. Nu lytter jeg til Mørkeland igen. Hey min lige. Da Adcock ankom til Lee-familien, som det første ringede, at hun havde ringet videre til alle deres venner, og den fandt han beredt forventning at få fat i Dawn. Pister for savnede personer. Først klokken 1:30 om natten fik Adcock fat i Dawn. Daterede skader sig fra onsdag eftermiddag. Havde været i... Nu vil jeg smutte i seng, så vi ses igen i morgen. Toodles! Good morning. Jeg er næsten lige stået op. Jeg ved ikke, om jeg skal være sammen med en af mine veninder i dag. Jeg spurgte egentlig, om jeg ville med ud i stallen. Men sådan noget, sådan heste og sådan noget. Jeg ved godt, at vi skal gå og snakke og sådan noget, men det siger mig bare ikke så meget. Nu håber jeg bare på, at hun har lyst til at lave noget andet, efter hun måske har været ude og ride. Men jeg tænker lige, at jeg vil gå i bad og få noget at spise. Og så skal jeg gøre mig lidt klar. And I'll see you guys down there. Udgående opkald fra, at Narnsbrug skulle have været foretaget, der ligger lige uden for skolens omtid efter klokken 17. Og træneren kunne huske... Jeg hader lidt mine layers. But I look kinda cute though. Matcher min t-shirt med mit pandebånd, og så har jeg en cardigan på. Jeg ved faktisk ikke lige, hvor den er fra. Den er fra det der Stradivarius eller sådan noget. Så har jeg min jeans på fra Viomoda. Den her, den er fra Pieces. And my jewelry. Pilgrim. Butik i Prag. Butik i Prag. Smykkebutik i Brande. Og Pilgrim. Jeg skal også lige have sat noget tøj over, inden jeg kører, fordi så kan jeg nemlig lige hænge det op, når jeg kommer hjem igen. Toodles. Hey poops. Change of plans. Jeg troede nemlig mig og min veninde, vi ville nå at være sammen nu her. Det var også derfor, jeg gjorde mig klar og pæn og sådan noget. Nu har vi så lavet planerne om, jeg tager i fitness nu. Så tager jeg hjem til hende nok, når jeg er færdig med at træne. That's the plan, I think. Jeg tager bare fitness-tøj med ind i fitness, fordi jeg synes, jeg er pæn nu. Og jeg vil gerne kunne skifte til det her igen, når vi sådan lige skal ud og handle. Så jeg ikke går rundt i fitness-tøj inde i byen. So... Too sexy for this chain, too sexy for your game, too sexy for this fame, yeah, yeah. I'm too sexy for the trap, too sexy for that cap, too sexy for that jack, yeah, yeah. Okay, alright, that's fine, okay, okay, I feel... Oi, guys,
Okay. Så nu er jeg hjemme igen, og det har været i lang tid. Mig og min veninde, vi endte faktisk ikke med at være sammen. Jeg tog lige hjem til hende og fik noget græn. Det var meningen, vi skulle have lavet juledekoration og sådan noget. Og jeg var lige netto for at købe nogle ting til det. Det var også meningen, at jeg skulle købe nogle sådan juleting til dekoration i normal. Men der var ikke rigtig nogen dekorationsting, sådan noget i lær og sådan noget, hvis I forstår, hvad jeg mener. Men jeg endte med at købe lidt andet. Jeg købte sådan nogle juleform til julekager og sådan noget. Det nævnte Nico, altså min lillebror, at det kunne være meget hyggeligt. Og så tænkte jeg, I'm gonna buy them. Og så har jeg købt tre andre ting. Jeg købte en Karmex læb på mad, fordi det er min absolute favorite sammen med Lipsyl. Og jeg har allerede en, jeg bare ikke lige huske, hvor jeg har fået den lagt. Så nu har jeg en mere, og jeg kan godt lide at have en læb på mad med mig nærmest overalt. Og især lige nu. My lips are chapped all the time. Og så jeg er very easily influenced. Så jeg har købt en dupe af Rode Lip Balm. Så har jeg set en masse, der har lagt den her ud på TikTok. Jeg har faktisk ikke lige prøvet den endnu. Kan vi lide den på mig, for jeg ved ikke helt. Lige nu så kan jeg ikke bedømme, om jeg synes det er pænt. Måske med et full face of makeup. Og det sidste jeg købte, det var en håndcreme, fordi at jeg har fået så tørre hænder. Det er blevet lidt bedre, men I kan godt se, at de sådan er flækket lidt. Så stod der bare, at det var en flowery scent. Så synes jeg bare, den var simpel og pæn i indpakningen, så den købte jeg bare. Nu vil jeg egentlig bare til at fjerne min makeup, get ready for bed. Jeg tror måske også, at det her det bliver afslutningen på den her video. Jeg ved godt, den har været sådan lidt weird og sådan noget. Jeg skal lige ind i det her med vlog igen, så jeg lige fået startet, og så er det ikke blevet til noget mere. Og det er også derfor, at der ikke er kommet noget op, fordi at jeg er blevet sindssygt dårlig til at vlogge. Men ellers, hvis I har kunne lide videoen, så må I meget gerne give den et like. Og hvis I vil se mere til mig, så må I gerne subscribe til min kanal. Det bliver jeg blive mega glad for. Udover det, så tror jeg faktisk ikke, jeg har andet end at sige, at vi ses i min næste video. Toodles! Can you